Frank, hvad er ambitionsniveauet her for Odense 30 i den her sæson? Når vi tænker på, hvad der skete sidste år, og vi nu ligger i nedrykningsspil, så er ambitionen 100% sikkert at blive til 4, så vi i efteråret kan kæmpe om oprykningsspil i foråret næste år. Og ser du det som realist? Altså, hvor realistisk ser du det, at vi klarer skærene? Jeg synes, det er meget positivt. Vi var 17 mand, der mødte op til første træning, mens der stadigvæk lå 5-6 cm sne her. Det var meget positivt overrasket over. Selv i dag er der kommet 2 nye mand. Optimismen omkring holdet stiger og stiger, så hvorfor ikke? I forhold til optimismen, hvad er de positive elementer på det her hold? Hvad er styrken på det her hold? Det er helt sikkert, at vi er et forholdsvis ungt hold, og derudover så er kammerateriet virkelig højsted. Jeg føler, at folk kommer godt ud af med hinanden. Der er mange practical jokes, der er virkelig god stemning i omklædningsrummet, og det tror jeg kan føre os langt. Hvad er så den mere negative side? Det er helt sikkert formen. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at vintertræningen har været sat noget i bero, og derfor er der helt sikkert mange, der halter en lille smule på det område.